Goddag og velkommen. I den her video vil vi fortælle lidt om spilleautomater. Vi vil blandt andet komme ind på, hvilke spilleautomater der findes på markedet, hvad forskellen er på online og fysiske spilleautomater, og hvor du finder de bedste spilleautomater henne. Lad os starte med at se på, hvilke spilleautomater der findes på de danske online casinoer. Du kender nok den klassiske spilleautomat fra de fysiske casinoer, og den har du stadig mulighed for at spille på hos de forskellige online casinoer. Kvaliteten i videoautomaterne er som regel i høj kvalitet, og animationerne gør, at man hurtigt lever sig ind i det univers, automaten er bygget op omkring. Hvis du gerne vil spille på den slags automater, så kan vi anbefale den nye automat Guns N' Roses eller den populære Spinata Grande. De mest populære spilleautomater vil oftest være jackpot-automaterne, og det skyldes, at gevinsten altid er større end på almindelige automater. Du kan nogle gange vinde flere millioner kroner bare på et enkelt forsøg. Her kan du fx give dig i kast med Inspector eller Diamond Express. Der findes også tonsvis af forskellige temabaserede automater på markedet. Så hvis du har en særlig interesse f.eks. for rummet, fugle, tegneserier eller noget helt andet, så kan du uden tvivl finde en spilleautomat, som har netop det tema. Prøv f.eks. South Park, Gimmicks, Drive eller Guns vs. Quest. Hvad angår forskellen på online og fysiske spilleautomater, så er den faktisk ikke så stor. Funktionerne er i princippet de samme, så den store forskel ligger faktisk i mekanikken, hvor den online automat er digital og derfor produceret på en helt anden måde end den fysiske. Det er en personlig serie, man bedre kan lide at spille i det fysiske casino, hvor man også oplever stemningen, duftene og de andre casinospillere, eller man foretrækker at spille hjemmefra eller på farten. Du er nok også interesseret i at vide, hvor du finder de bedste spilleautomater henne. Det kan være svært at give et entydigt svar på, da det afhænger af dit personlige behov og dine præferencer. Hvis du er til jackpot-spilleautomater, så kan vi klart anbefale spil nu af danske spil, som begge har et utroligt stort udvalg. Men hvis du er mere til almindelige videospilleautomater, så kan du også kigge forbi Casino.dk og Spillehallen. Ellers kan vi varmt anbefale online casinoer som Maria Casino og Tivoli Casino, som også har et utroligt stort og bredt udvalg af spilleautomater til enhver smag. De her casinoer de har også en lang række spil med høje udbetalingsprocenter, som kan have stor betydning for din endelige gevinst. Ellers er der altså altid en god idé at vælge et casino, som kan spilles fra din mobil eller tablet, ligesom 888 Casino kan. Vi har nu været omkring nogle af de mange forskellige typer af spilleautomater, du kan vælge imellem, når du gerne vil spille online casino. Det skulle gerne have givet dig lidt inspiration til at vælge den helt rigtige automat, og det bedste online casino at spille på, så du får den bedst mulige oplevelse. Her til slut så vil vi gerne lige opsummere 4 gode råd til at vælge den helt rigtige automat for dig. Først og fremmest så synes vi, det er en god idé at vælge en automat med en høj udbetalingsprocent. Derudover så synes vi også, det er en god idé at vælge en automat med et tema, som du godt kan lide. Så er det også vigtigt, at du beslutter sig for, om automaten den skal have jackpots, og til sidst om den skal kunne spilles fra mobil eller tablet. Rigtig god fornøjelse.